tager jeg lige en gammel vej her op mod Vindsholm og noget. Ej, en anden vej, så altså, for hårdt tid, måske. Det kunne tyde på, at jeg blev en for gammel. Jeg går lige de vej, jeg kendte den gang. Hvor er det egentlig, vi bor? Måske jeg skulle holde ind ude på Rindholm Kro og fotografere den gamle kampvogn. Den er der endnu. Nej, jeg er nu kørt forbi. Vi må se, om jeg finder det, jeg skal have fundet heroppe. Til Jarbækken tur. Og der ligger jo alle de der gamle Limfjords sjekter, eller hvad hedder de? Jeg ikke engang huske mere. Det ligger jo tilbage til. Ej, det ligger sgu tilbage til alt for længe siden. Og der er jo. Og der er lige lidt autokammer derovre også. Kommer lige ind, susen ind der. Jarbækken er et fint sted. Jeg aldrig godt kunne lide Jarbæk. I mine unge dage, det er 100 år siden, der kunne man sejle til Jarbæk. Det kan man jo nu, men nu har de jo bygget en dæmning. Så. Ja. Krogen er åben. Der er gang i en eller anden pølsevogn derovre også, eller hvad det er for noget. Og, jamen, vil man være et fredeligt sted, så tror jeg da måske, det er Jarbæk. Jeg vil egentlig have kendt at kigge på den der trold i Viborg, der står der. Men jeg skal da lov for, at jeg fandt ud af, at det er ferietid på en eller anden måde. Den slags ved jeg jo ikke noget om mere. Nå, jamen jeg ved ikke. Bjerg og mennesker med børn, der skulle ind og se det, så jeg opgav lige. Vi får bygget nogle vældige huse deroppe på bakken. Men det gør de jo sådan alle steder selvfølgelig. Der har jeg jo lige lidt her, som resterne fra i aftes. Hun holdt fødselsdag, hvor vi lavede den grill, så må jeg jo se, om det kan gå i dag. Får nok så kød spiser. Det går nok. Og det er noget kyllingværk. Det er fint. Det er hyggeligt. Nu tager I sejlen ned. Ja. Har man lige en anden sejler der med maskinen startet. Jernspileren. De får i bygget en masse betonværk her og noget. Jamen, det er ret fint. Jeg skal lige se på det senere. Egentlig vil jeg jo ikke have filmet mere i Jarbæk, men så synes jeg lige, at der er bare hyggeligt her i Jarbæk. Så ja, der var så for eksempel pølsevognen, ikke? Jeg lige filmede den på tilbagevejen. Ja, det er fint. Jamen, hvad er der nogen, der lige har lyst til at se Jarbæk? Og så ham der med hans jernbaneoverskæringsskilt også. Der er ikke mange sjove højde. De hygger sig. Det er sådan helt. Og så ham der, han vil gerne have en limfjordspige, så han er selv lavet en. Der står jo en limfjordspige i hver havn rundt ved Limfjorden. Nu snakkede jeg så lige med havnefoden fra Sundsøer. Han mente ikke, der var nogen på fug på Mors, men det gør der jo så. Det er der egentlig Silderslev. Ja. Lige se den her. Fordi vi kører lige om på stranden også. Så jeg lige lyst på i havnen og filmer det der. Ikke?
ser da hyggeligt ud, gør det ikke? Her er fred og idyl. Og der kan man da købe sådan en lille båd. Den er da ret fin. Den passer lige der. Og deroppe bagved kunne jeg lige se, at der var shelter, man kunne sove i også. Og der holder de så over med autocamper side om side. Jeg ved ikke, hvor mange der kan holde. 10 stykker måske. Ja. Og en belgier. Den er der. I en Schweiz, så er der høje, men også i den der kæmpe en. Ja, og så snakkede jeg med ham derovre, der kom i land med de der sjekter der. Der var man faktisk godt. Nu har jeg jo sejlet lidt med sådan noget i nogle dage. Så. Men hvis man kom her en bestemt dag om ugen, så kunne man faktisk godt komme med som gæst på sådan en. Kom med ud og sejle lidt herude, hvis man vil. Det er hyggeligt. Ser det ikke nydeligt ud? Og derovre bagved, der var sådan et par shelterer der. I der det højre. Med udsigt over havnen og det hele. Jamen, jeg kører lige ned igennem en gang. Der er et hus til salg her, hvis det skulle være. Det der fine lille hjørne der. Han føler sig indført til syden næsten. Så er der jo også et par 20 grader i dag. Ja. Det er fint. Ja, der var et eller andet ishus her, eller hvad det var. Den sorbet og flydeis i verdensklasse, tror jeg. Det må være det hende i ishuset. Fjordbutikken er åben. Hvad de så ind har i fjordbutikken, ved jeg ikke. Men grusvej af stokroser. Kron er åben. Det er godt være, at man skulle lige arrangere autocamperen heroppe. Prøv lige at se, hvordan de bor der, ikke? Og der er den lokale bogbyttebutik. Det kan man jo gerne synes, det er i orden. Mener jeg. Så det. Der bliver lige en rundevisning her i Arbik. Der skulle være nogen, der har lyst til at se det. Jeg kan jo bedst lige at komme sådan lidt de ydmyge steder. Det ligger fast. Det er nu lige ham, der ligger derinde i træet, ikke? Og der, han har faktisk en røgovn stående. Ham der med hende der, lige med hos bilen. Og en sø deroppe. Der bliver bygget nye huse deroppe på banken, kan jeg se. Ja, ja. Og så er der jo et ishuset herhenne, jeg lige vil filme. Tjek lige ishuset, ikke? Eller hvad var det? Pølsevognen! Er den ikke fin? Helt. Ja. Nu må vi se, om jeg kan finde en vej hjem. Jeg tror, jeg lige slår kursen ud over kølsen og sådan noget i den stil.
Tænk bare på lige at se. En kæmpe græsplæne, de har der i Kølsen. Med masser af shelter og toiletter derovre bagved. Jamen, jeg ved da ikke, hvad det er for et fint anlæg, de har lavet der. Man skal da ikke vende ryggen til noget ret længe, så sker der jo ting. Men Kølsen Bæk, der løber ned igennem her. Og der kan man jo faktisk spise en fuld sten, der går herude bagved et eller andet sted. Kan man jo gå ned og se, hvor den løber ude i din flod? Ja, det er da rigtig hyggeligt, det her. Der er altså nogle landsbyer, hvor de ligesom har bestemt sig det. At de vil have det pænt. Så lige bestemt mig det, hvad jeg vil. Så. Jeg skal jo hjem og spise, så. Jeg bøjer lige op over Viborg. Og der stod der en dejlig 1100 Kawasaki. Ja, det er over de dage, hvor det er sjovt at haste i sådan en svunden tid. Så ja. Jeg tror der måske nok lige, at vi er derhen, hvor er der. Den her maskineri, den finder lige grene over. Og noget at spise et aften. Så vi må se. Jeg har lov at komme over til det. Sydvestjysk og arbejde lidt, så. Det kan da være, at jeg lige laver en ny film i Aalkammeren der, hvor jeg så ind ender henne. Slut herfra. Point.